Hej, jeg hedder Linda, og jeg har firmaet Balance indefra og ud. Jeg arbejder med alle slags mennesker i alle aldre, og det, der er det vigtigste for mig, det er, at man får lov til at opdage den medfødte sundhed, som alle har. Det har været fuldstændig fantastisk for mig selv at finde ud af, hvor let det kan være at leve livet, og hvor lidt overtænkning og bekymring man behøver at have. Så jeg arbejder med coaching af enkeltindivider. Det kan også være forældrepar, som synes, hold da op, hvor er det svært at være forældre. Og hvad er det egentlig, mit barn har brug for i den situation, det er i. Det kan være kærester, det kan være unge. Så ring og hør, hvad mulighederne er, hvis du sådan, er det lige noget for mig? Og faktisk så kan det både være i min klinik her i Hadsten, men det kan også være online. Hvis du sidder og har en gruppe medarbejdere, som du tænker, de skal bare stortrives, så ved jeg, at når de får et fælles sprog, og når vi arbejder med, hvordan den her mentale sundhed faktisk bare virker, når vi opdager, hvordan sindet virker, så vil der ske noget. Der vil ske noget bare det, at de får et fælles sprog, men også at I som virksomhed sætter tid af til, at de får lov til at kunne dele deres erfaringer og oplevelser og begynde at forstå hinanden ud fra den her tænkning. Så sker der det lige pludselig, at opgaver, som før måske var stressende, måske ikke er så stressende, fordi lige præcis så ved vi, at der er ingen handlinger, og der er ingen ord og sætninger, der kan give mig en oplevelse. Det er det, jeg tænker om det, jeg står i. Så når jeg arbejder med virksomheder, så kan det være en halv dag, det kan være en hel dag, det kan være en lang proces, og undervejs er der faktisk også til nogen, som køber samtaler til deres medarbejdere. Og det kan være rigtig, rigtig godt for virksomheden, men mest af alt er det jo bare rigtig, rigtig godt for den enkelte. Så hvis du tænker, at det her det kunne være spændende, så ring gerne helt uforpligtende, og så laver vi en proces, der passer til lige præcis dine medarbejdere.